Døjer du med smerter i skulderen, så er det vigtigt, at du får den korrekte diagnose, den rigtige behandling, efterfulgt af en grundig genoptræning. På Randers Skulderklinik er genoptræning en vigtig del af det at blive smertefri. Her laver vi individuel genoptræning, superviseret af en af vores skulderspecialister. Eller man kommer på et af vores forskellige hold. Skuldertræning er vigtig for at skabe styrke, stabilitet, bevægelighed og i sidste ende blive smertefri. Randers Skulderklinik i Toldbodgade, Østjyllands eneste specialklinik for skulderlidelser.